Hvorfor har vi valgt problemstillingen? Hvad er konsekvensen af vejrkatastrofer for Danmark og andre lande? Det kan være relevant for vores fremtidige verden. Det spiller en stor rolle for livet på jorden. Det gør, at vi forbereder os på fremtidige naturkatastrofer. Og det kan være interessant for os at vide omkring. Her er vores disposition. Kyst- og fastlandsklima. Temperatur er en af de faktorer, som har en af de største betydninger for, hvilket klima det er. Temperaturen varierer i forhold til, hvor du er i verden, altså beliggenheden. Det spiller meget mellem kort- og langbølget, ind- og udstrålinger, og om det er fastlands- og kystlandsklima. Det har også noget at gøre med, hvilken årstid og hvilken tid på døgnet det er. Hvad alt det betyder, kommer jeg ind på om lidt. I Danmark måles temperaturen med Celsius-skalaen, hvor der i andre lande bliver brugt Fahrenheit og også Reaumur, men det er ikke så tit. I de naturvidenskabelige sammenhænge bliver der mest anvendt Kelvin-skalaen. Da jorden hælder 23,5 grader, skiftes den nordlige halvkugle og den sydlige halvkugle til at pege ind mod solen. Og det mærker vi som årstider. Solens maksimale indstråling er drivkraften i det globale tryk- og vindsystem. Solens zenitposition, som varierer med årstiden, har betydning for, at systemet vil flytte sig med årstiden. Bagefter vil jeg uddybe, hvad tryk- og vindsystem er. Hvis vi først kigger på kystklima, så kan man sige, at det er defineret som steder, hvor forskellen på den koldeste og den varmeste måned er mindre end 18 grader. Hvis den derimod er større, er det så fastlandsklima. Man kan også sige, at jo større afstand til ækvator man er, des lavere årlige gennemsnitstemperatur er der. Derved kan man så også sige, at der ikke vil være så store temperatursvingninger i løbet af året, da det har noget med varmekapaciteten at gøre. Vand har nemlig en meget større varmekapacitet end jord, og derfor vil havet opvarmes langsommere. Men til gengæld vil den så også tabe langsommere. Så derfor vil sommeren så være meget stabil, og det vil være sådan godt vejr, hvor det så også om vinteren ikke vil være så koldt heller. Hvorimod, hvis man så kigger på fastlandsklima, der er det så det der, hvor forskellen mellem gennemsnitstemperaturen i den koldeste og den varmeste måned er større end ca. 18 grader. Vintrene her er meget kolde, mens sommerne omvendt er meget, meget varme. Og det har også noget at gøre med afstanden til vand. Og jorden den opvarmer hurtigt og beholder så også varmen meget længere tid, end hvad vand gør. Hvis man kigger på aktualitet og relevans i forhold til jordskælv, når man kigger på kystklima og fastlandsklima, så kan man konkludere, at der ved kystklima oftest vil være oversvømmelser, og ved fastlandsklima derimod vil oftest opstå jordskælv og tørke. Naturkatastrofer. Der er tropiske orkaner i områderne mod nord og syd for ækvator. Det udvikles i områder med varmt havvand og har en temperatur på 27-28 grader er selvfølgelig nødvendigt. Luften, som er over det varme vand, bliver opvarmet af havet og optager en stor mængde vanddamp. Vanddampen i den opstigende luft fortætter og afgiver varme, som betyder, at den opstigende luft forbliver varm og let, så opstigningen forstærkes og lavtrykket uddybes. De tropiske orkaner har en bane fra øst mod vest med en afbøjning til højre på den nordlige halvkugle og en afbøjning til venstre på den sydlige halvkugle. Tropiske orkaner forårsager voldsomme ødelæggelser grundet de høje vindhastigheder. Den høje vandstand skyldes en kombination af flere faktorer. De store nedbørsmængder får floder til at oversvømme landområder, og de igangsætter mudderskred i bjergelige områder. De tropiske orkaner dør ud, når de kommer ind over vand. Grundet energitilførelsen stopper, da fordampningsprocessen ophører. Danmark betragtes som et land uden for farezonen. Der kan kun forekomme diminutive jordskælv og skypumper. Orkaner er også i Danmark og kommer samtidig med oversvømmelser. Lyn betragtes også som naturkatastrofe. De anretter sjældent mere skade end at slå ned i lynafledere eller måske dræbe nogle få mennesker.
Geologiske naturkatastrofer omfatter katastrofer, som tager deres begyndelse ved eller under jordoverfladen, som f.eks. jordskælv, vulkanudbrud og laviner. Så er der hydrologiske naturkatastrofer, som omhandler fænomener med vand, blandt andet oversvømmelser, flodbølger og malstrømme. Til sidst klimatiske naturkatastrofer, som omfatter mange og ofte vildt forskellige fænomener. Det kan have noget med vejret at gøre, f.eks. hagl, sne, hedebølger, men det kan også omhandle fænomener med vind, altså tornadoer og orkaner. Vindhastighed afhænger af trykforskellen og afstanden mellem højtryk og lavtryk. Med tryk menes tyngden af en luftmasse, som ligger over et område. Denne faktor kaldes for tyngdegraditeten. Når tyngdegraditeten er stor, vil strømningen være hurtig og vinden derfor kraftig. Hvis tyngdegraditeten er lav, vil det bare være modsat. Et højtryk og et lavtryk det dannes termisk, altid som følge af temperatursvingninger ved jordoverfladen. Hvis vi først ser på lavtryk, så dannes det mest over områder med høj temperatur, da de nedre luftlag derfor varmes op. Denne luft vil stige til værs under udvigelse, da varm luft er lettere end kold. Når det når det øvre luftlag, vil luften bevæge sig væk i siderne og væk fra det opvarmede område. Det betyder, at der vil være færre luftmolekyler over området, og derfor vil det veje mindre end før. Dette vil betyde, at trykket det falder. Højtryk derimod, det dannes i modsætning til lavtryk, hvor overfladen er kold, og de nedre luftlag afkøles. Der trækker de sig sammen og synker ned mod jordoverfladen. Der vil derfor opstå et lavtryk i de højere luftlag over det kolde område, da luftmassen med højt tryk bevæger sig mod en luftmasse med lavt tryk. Derved vil højtrykket udfylde lavtrykket med de manglende molekyler, og det vil derfor stige lufttrykket ved jordoverfladen. Og ved det vil der så opstå en cirkulationscelle. Med hensyn til naturkatastrofer, så har lavtryk meget at gøre med, om der kommer orkaner, og om der kommer meget dårligt vejr med hensyn til storm osv. Hvis man kigger på det globale vindsystem, kan man se, at den store indstråling ved ækvator medfører, at luftjordoverfladen opvarmes og dermed udvides, hvorved den bliver lettere og stiger op, og dermed er der dannet et termisk lavtryk. De opstigende luftmasser vil i ca. 8-10 km højde søge mod nord eller syd. En del af luftmassen vil blive afbøjet til subtropiske jetstrømme, som vi kan se her. Og den ophøjede luftmasse vil blive afkølet og blive tungere på sin vej fra ækvator. Og derefter vil den synke ned mod jordoverfladen. Ved jordoverfladen vil der dannes de tilhørte luftmasser, som kaldes de subtropiske dynamiske højtryk. Og ved det vil der fra de subtropiske dynamiske højtryk blæses ind mod ækvator. Basaltvindene mødes i en såkaldt intertropisk konvergenszone, som kaldes ITK-zonen. Fra de subtropiske højtryk blæses der vinde mod nord og mod syd. Vindene mødes ved polarfronten, og da den varme luft er lettest, vil den tvinges opad. Derfor kan vi med andre ord sige, at der er opstigende luft ved polarfronten. Omkring polarfronten dannes dynamiske lavtryk og højtryk. Polarjetstrømmen danner det dynamiske tryk ved nogle steder at suge luft opad, hvor der så dannes lavtryk, og andre steder vil der presses luft nedad, hvor de højtrykkene så dannes. Det dynamiske tryk er helt afgørende for vejret på kontinenternes vestsider på mellembreddegraderne, som blandt andet er i Danmark. Nedbør. Der findes 4 nedbørstyper af regn. Konvektionsregn, stigningsregn, frontregn og konvergensregn. Konvektionsregn. Byregn. På grund af solindstrålingen vil jorden opvarmes. Denne udstråling vil opvarme luften, som stiger til værs. Vanddampen i luften vil på et tidspunkt nå dew-punktstemperaturen, og det vil dannes regn, altså konvektionsregn. Stigningsregn. Når luften presses op mod en bjergkæde eller højderyg, bliver den afkølet. På et tidspunkt vil denne nå dew-punktstemperaturen, og der vil falde regn. Frontregn, landeregn. Hvis en varm luft bevæger sig hen mod en kold luft, vil den varme luft presse sig op over den kolde luft, da den er lettest.
Den varme luft bliver afkølet og til sidst også nået til dugpunktstemperaturen, og der vil falde regn. I Danmark oplever vi dette fænomen forholdsvis tit, da varm luft fra vest bevæger sig ind mod koldere luft. Andre gange vil vi opleve lokal bygeregn. Dette sker, når den kolde luft bevæger sig hen mod varme. Så vil den kolde luft presse den varme stejlt til værs, og det vil opleves som lokal bygeregn. Konvergensregn sker ikke i Danmark, oftest ved ækvator. Hvis to varme luftmasser presses mod hinanden, vil begge stige til værs. Denne zone kaldes konvergenszone, og regnen kaldes konvergensregn. Sommer- og vintermonsunen. Sommermonsunen. Asiens vejr er styret af det termiske tryk over kontinentet. Det betyder, at i sommerhalvåret er temperaturen meget høj. Dette medfører, at der dannes et termisk lavtryk, som trækker luftmasser, altså sommermonsunen, ind til sig. Disse luftmasser kommer fra et varmt hav og indeholder derfor en stor mængde vanddamp. Når det når dugpunktstemperaturen, vil det falde som konvektionsnedbør og stigningsregn. Denne regn kaldes for en monsun, og den er så voldsom, at der kan opstå oversvømmelser, som tit giver flere problemer. Om vinteren dannes vintermonsunen. Dette sker, fordi kontinentet afkøles, og der dannes et termisk højtryk. Men her dannes ikke nedbør, da vindretningen går fra kontinenter ud over oceanerne. Vinden er tør og kold, og vil derfor ikke stige til vejrs og kan ikke give regn. Så har vi lidt om temperatur og den globale opvarmning, som også kan føre tilbage til naturkatastrofer i Danmark og andre lande. Når solens kortbølgede stråler rammer jorden, vil jorden sende noget af strålingen tilbage i atmosfæren, som bliver kaldt langbølgeudstråling. Atmosfærens indhold af vanddamp og CO2 samt andre gasser har den smarte evne at absorbere og reflektere den langbølgede udstråling og sende den tilbage mod jorden som langbølget indstråling. Dette fænomen kalder vi drivhuseffekten. Denne effekt gør, at vi kan leve på jorden. Den holder nemlig på varmen. Kortbølget udstråling, som altså er solens stråler, er den stråling, som reflekteres fra f.eks. skyer. Problemet med drivhuseffekten er, at vi mennesker med vores måde at leve på sender flere drivhusgasser ud i atmosfæren, end det naturlige kredsløb umiddelbart har brug for. Jordens varmesystem bringes derfor ud af balance. Drivhusgasserne holder på varmen, og jordens gennemsnitstemperatur stiger. Dette kaldes den menneskeskabte drivhuseffekt, og det er den, og ikke den naturlige drivhuseffekt, der udgør en trussel mod jordens klima. Og så sker det, at isen smelter, og der kommer oversvømmelser, men det vil jeg komme ind på senere. Jo mere CO2 vi slipper ud, jo større konsekvenser har det for vores klima på jorden. Det er nødvendigt for os at have drivhusgasser på jorden, men i dag er vi desværre blevet rigtig gode til at forurene, og derfor så går opvarmningen langt hurtigere, så naturen faktisk har svært ved at følge med. Havisen har en kæmpe betydning for klimaændringer. Når havisen smelter, øges opvarmningen på jorden, fordi mindre af solens varme kastes tilbage i verdensrummet. Mindre havis kan svække Golfstrømmen, og da Golfstrømmen fungerer som en ovn, der opvarmer området, så deres klima er varmere og mildere, end hvad der ellers kunne ventes uden for områdets geografiske bredde. Hvis havisen smelter, vil det komme til at betyde, at dyr som sæler, isbjørn osv. ikke kan tilpasse sig i særlige områder længere. Den globale opvarmning medfører som nævnt, at temperaturen stiger, hvilket gør, at isen smelter på jorden. Blandt andet også indlandsisen på Grønland, som vi alle sammen kender. Vi ved alle sammen, at den er meget, meget stor og meget, meget tyk, og hvis hele indlandsisen den smeltede, ville det forårsage en havniveaustigning på omkring 6 meter, hvilket vil komme til at få alvorlige konsekvenser for vores liv på jorden. Vi vil nemlig blive oversvømmet. På figuren ovenover kan vi aflæse globale vandstandsmålinger fra 1993 til 2013. De røde prikker, som man kan se på figuren, viser antal observationer, og den røde streg viser det løbende gennemsnit. Vi kan tydeligt se, at kurven stiger hvert år, hvilket altså vil sige, at vandstanden stiger for hvert år, der går. Dette sker, fordi at vi mennesker med vores måde at leve på, sender flere drivhusgasser ud i atmosfæren, end det naturlige kredsløb umiddelbart har brug for. Vi er nået frem til den konklusion, at der er mange risikable konsekvenser ved naturkatastrofer. Ikke blot i Danmark, men især i resten af verden. Vi er dog heldige, at vi bor i Danmark, da Danmark betragtes som et land uden for farezonen. Desværre kan konsekvenserne af naturkatastrofer forårsage samfundsmæssige konsekvenser, såsom hungersnød, dødelig sygdom og skovbrande. Og da det jo er lavet af naturen, kan vi desværre ikke have en autoritet på, hvordan jorden og klimaet opfører sig. Vi kan ikke gøre så meget ved det, andet end at vi med tiden jo har fundet ud af teknologiske hjælpemidler, som kan hjælpe os til at finde ud af i forhåbentlig tide, om f.eks. jordskælv eller andre naturkatastrofer er på vej, så vi så godt som muligt kan forebygge dødsfald ved naturkatastrofer.